Ej, den æder mig. Så tager den fast i Linneas tøj. Så bare hiver til. Det er så genialt, mand. Så kvæler hende hesten. Kom så, bid til hest. Kom så. Slip. Svin, Helle. Slip så. Mi. Kom så. Ej, det skal strække den her. Ja, det er så dejligt. Hvad? Hvad nu? Kan du så komme? Hey, du, hvor? På kælken igen. Nej. Det var med det. Nej. Ej, prøv lige der, hvis vi lige har det med på videoen. Kom. Skal du give den det? Det er ikke sjovt, mand. Lær den kan slippe. Tak, Mikkel. Okay. Jeg kan ikke lide den her hat her. Ej. Så kom du. Den begynder. Ej, nu må den gå den anden vej. Pas på, den ikke med bolter. Ej, tak. Penge også ude nu. Nej. Prøv at stoppe. Ja, hvor er du sød. Ja, tak. Er det ikke flink? Det giver den mig gæld på. Og du er så flink. Jeg bliver bare fat i panden på dig. Nej. Pas på dit hoved, Linnea. Jeg mener det, så jeg den af det mindste. Ej, det er ikke sjovt. Du har et. Ja. Fint god hest. Ikke sjovt. Ej, Linnea, jeg tror, du skal gå ud nu. Nu kan den anden hest kommer. Den anden hest kommer. Den anden hest.